Men vi skal snakke om drømmebiler. Det er drømmegarageen. Hvor du skruede du op? Jamen, hvad fanden er det, jeg laver? Det er fordi, bare skruet ned. Nej, det skal man ikke. Det, man skal lade den her se. Jamen, nu siger max, vi 20 grader. Off. Ja, off. Ej, det måske også. Så kommer vi til at have svedmærker på størrelse. Men nu den auto, er vi enige om, den er auto, ja, den er på auto. Level 1? På level 1? Ja. Ikke? 20 grader. Der kommer okay, stadigvæk luft ud. Gør du det? Ja. Okay, det er meget lavt level 1. Men det er også sætte på level 2. Lad os lige prøve at se, om ikke det kan. Det er jo ikke en svensk bil. Nu skal du slappe af. Det er en kinesisk bil. Den diskussion har jeg haft totalt i gang med min online-serie. Ikke? Og min holdning er, der hvor bilproducentens CVR-nummer er registreret, det er der hvor hovedkontoret ligger. Det er der. Det er det. Altså, så hvad kan du sige? Så Range Rover er stadigvæk engelsk. Mini er også engelsk. Jeg tror, jeg er faktisk lidt i tvivl om Minis firma ikke også er registreret i München. Alle deres medarbejdere sidder derude. Deres, interessant samtale, vi skal starte med. Jamen, det, jamen. Jeg ved godt, at kuffert og kørehandsker mest en dels lever på de her små fedtede mobiltelefoner. Og tusind tak for det. Men det her, kuffert og kørehandskers automobil årbog, altså en bog på print med store billeder, lange tekster. Bare lugten af nyprintet bog, det kan noget. 299 kroner. Klik på link. Jeg synes faktisk, det er lidt vigtigt, fordi at... Hvorfor er det vigtigt? Jamen fordi Mercedes for eksempel, de har jo aktionærer i hele verden. Ja. Så hvis nu der var en majoritetsaktionær på... Eller hvis nu der er tre indiske aktionærer, til sammen var 51%, ja, så bliver Mercedes jo pludselig indisk. Så nej, men det er jo ikke det samme, fordi den... man har jo ikke det... Nej, fordi nu er du i gang med at argumentere for, at der ikke skulle være noget inde i den her bil, der er kinesisk. Nå, eller... Det er der. Ja, så det lad være med at få det til at lyde som om, det handler om nogle mennesker fra bestyrelsen. Det er der også i alle andre. Fordi, ja, ja, men her, altså, skal vi begynde at snakke om, hvor meget, at det kan godt være, at den, der er slået nogle streger i Stockholm, men... Men udviklingsafdelingen i Göteborg. Udviklingsafdelingen sidder stadig i Göteborg. Det er der, deres ingeniør, hvad hedder det, stadigvæk herhjemme, og deres designafdeling herhjemme. Så på den måde er det stadigvæk, men det er klart, at Geely har indflydelse på, hvad der foregår. Men, samme som Tata. Men hvorfor er det, på, at vi ikke kan tale om, at det er en Geely og en kinesisk bil, uden at der er nogen, der får det sådan, det er en svensk bil. Ja. Hvorfor må det ikke være en kinesisk bil? Det må også gerne være en kinesisk bil, men hvis du tager en Geely, så er det en kinesisk bil. iWays, det er en kinesisk bil. Xpeng er en kinesisk bil. Born and bred på det kinesiske marked, med de kriterier og krav, de har dernede, og biler, som ligesom... Men hvis du ser på Volvo'erne, så er de jo stadig vokset ud af den Volvo-tradition. Der er stadig ting med den her Volvo, der gør, at den her føles som en Volvo, og det gør en Xpeng jo ikke. Yes. Så selvfølgelig har pengene noget med det at gøre, men det er jo heller ikke sådan, at Range Rover'erne er begyndt at føles distinkt indiske, nej, bare fordi Tata har investeret helt meget i dem. Mercedes var også store aktionær i Tesla en overgang, men det blev Tesla'erne ikke meget mere Mercedes-agtige af. Ej, men de fik jo en masse knapper og sådan noget, men til gengæld kan du ikke sige det samme om samarbejdet med Renault, fordi Renaults bil blev mere Mercedes-agtige af det samarbejde. Det er 100%. Jeg har fortalt dig anekdoten om dengang, da jeg var nede og prøve at køre Twingo, den nuværende Twingo, som jo er den samme som Smart 4x4. Ja. Det var en fantastisk oplevelse. Vi sidder der til pressekonferencen, og så de der Renault-ingeniører, de er så stolte. Og de fortæller så om, hvordan at nu har de bare minimeret deres tolerancetaskler for, hvordan karosseri, altså shotlinesene, hvordan det hele skal være. Altså nu er de virkelig bare... Ja, de, der de, er nogen, de strammet, der nogle krav til dem. De har strammet virkelig op. Ja. Fordi nu var de godt klar over, at nu skulle der ske noget. Man ved bare, at der er nogle tyskere, der var nede og besøgte den der Renault-fabrik i Slovenien, hvor Smart og Smart 4x4 ja, og Twingo'erne blev lavet og sagt, nej, det er ikke godt nok. I skal forbedre alle de her steder. Og så har Renault sagt, okay, pis, vi bliver nok nødt til at stramme op. Og så har de bare spundet det og sagt, vi har besluttet os for, at det er klasse. Ja. Og det er helt tydeligt, det er tyskerne, der var inde og sige det. Nå, men det skal faktisk ikke handle hverken om Twingo eller nødvendigvis særlig meget om Volvo. Ja, vi kører en Volvo V90, fordi den er lige den bil, jeg tilfældigvis tester den her uge. Mm. Og du er jo stor Mercedes-mand, så det er jo meget godt lige at vide, hvad der sker. Ja, men hun, og det som sagt, det er jo længe siden, jeg har kørt i en Volvo, så det er en fin oplevelse. I premiumland. Men det, vi skal snakke om, det er din drømmegarage. Mm-hmm. Og formatet er, som der vil formodentlig ikke være nogen serier, der ikke allerede har set en drømmegarage, men nu tager vi lige vidt. Og så du er helt med, hvad der skal foregå. Ja. Fem biler, fem forskellige kategorier. Money er ikke et issue, ved ikke, om jeg skal sige det på engelsk. Penge er ikke en udfordring i den her sammenhæng. Du kan gå helt Elon Musk på den. Ja. Og det er i virkeligheden bare det. Så det er frit. Det er dybest, vi kommer lige fra Honing Collection. Ja. Det er dybest set en honingøvelse, men kun med fem biler. Ja, og ikke det er svært. Med 100, men det er også det, jeg prøver at sige til dig, at det er jo en umulig opgave, du har i øvrigt heller ikke overhovedet selv kunne løse den. Nej, altså, det kan jeg heller ikke. Og mine har også været organisk udviklende. Fra den bilbog, jeg udgav sidste år, hvor min drømmegarage er i, er der jo allerede sket noget. Ja, heldigvis. Faktisk er der fjolstrækkerne blevet skiftet ud. Der var jo en G400D sidste år.
Nu er der er klart kommet bedre bud på den. Nu er det blevet Defenderen, fordi den har fået en ordentlig dieselmotor. Men det er en anden debat. Jeg synes bare stadig, fordi jeg var også på røven over den Defender, lige da den kom. Ikke? Ja. Og jeg har også ud at køre i den, og den kører fantastisk. Ja. I hvert fald, hvis du sammenligner den med forgængeren. Ja, jo, men det skal ikke meget til. Men jeg vil så også sige, at nu har den været i gadebilledet lidt. Ja. Jeg synes faktisk ikke, den er så flot, som den var til at starte med. Forstår du, hvad jeg mener? Men der er for mange... Der er for mange... nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Der er for mange Range Rover Sport-ejere, der har kastet deres kærlighed på Defenderen. Så der kører lidt for mange sænkede med alt for store fælge. I forhold til, at hvis du kører den på stålfælgene, og lige får sat et roof rack på, så den får lidt højde, så er den stadigvæk, synes jeg, tæskefed. Men når den får for meget pianolak, og for store fælge, og for meget... jeg ville ønske, at jeg havde lavet et hiphop hit eller to. Ja. Det kan jeg ikke lide. Nej. Og der bønner og crasher den, altså for mig også. Og det er som om... Altså, jeg er helt med på, at det er nogenlunde samme historie, der kører med Geländewagen, men der er dog alligevel et eller andet ved den, som forekommer mig mere rent i designet. Ja. Altså, der sker virkelig, virkelig meget på den Land Rover. Ja, men det er rigtigt. Men jeg synes, det er også, at Geländewagen er meget mere, den er jo meget, meget tro mod originalen, og ligner jo nærmest en til en den nye også, ikke? Hvor at der sker lidt mere på den anden, det er jeg helt enig med dig i. Nå. Men drømmebiler. Drømmebiler. Og du har ret, det er noget organisk ud. Vores bilnørder, vi ser jo hele tiden noget nyt, og pludselig så bliver vi fædre, og så bliver vi bedstefædre, og så får vi pludselig en hobby, og så ændrer det sig også på den måde. Så det er jo en organisk, men nu, sommeren 2022, ja. det er det, vi tager udgangspunkt i. Yes. Og jeg synes bare, vi skal starte med sportsvognen, fordi det er ligesom der, hvor at... Men så skal vi starte med at definere en sportsvogn. Sportsvognen er en bil, der giver dig... køreglæde. Jeg prøver at definere det så bredt som overhovedet muligt, men du har mulighed for i drømmegarageen, får du både en all-arounder og en firehjulstrækker og en klassiker, så du skal ikke nødvendigvis tænke gammel. Så du skal se sådan på nye biler, men det kunne godt være en Ford Fiesta ST, hvis du bare tænker, hey, ved du hvad, eller en Mazda MX-5. Men vi har jo også en kategori, der hedder racerbil, ikke? Nej. Så det er... Det er her, den skal være, hvis du skal track day, så sådan ting, så er det også her, du skal køre. Godt. Porsche GT4 RS og gerne i Weissach version. Helt hardcore. Ja. Nyere bælteudgaven. Yes. Stærkt. Og det er sagt med selvfølgelig stadigvæk dyb respekt for GT3'eren, men som jeg må sige, i dette år 2022 lige pludselig virker mere overflødig end nogensinde. Ja. Den er blevet reduceret lidt til en 1 million kroner dyrere potensforlænger. Ja. Ikke? Fordi GT4'eren er den samme bil nu, bare med bedre vægtfordeling, mindre vægt, bedre benzinøkonomi, sjovere på en racerbane, fordi den er mere kompakt. Så GT3'eren står lige pludselig tilbage som værende sådan en, du vælger, fordi du gerne vil se sin GT3'er. Men har du tænkt over, at der er en grund til, at Mercedes har været så uendelig længe om at lave en udgave af Cayman, som var så potent? Jamen det er jo, fordi de gerne har, for det første sikkert gerne vil sælge nogle dyrere biler. Ja. Og så har der sikkert også været noget med noget miljø og noget halløj. Altså jamen, downsizing, ikke? Jeg tror, at det handler også sindssygt meget om, at i det øjeblik, de gjorde det, så vidste de, at der ville være folk som dig, der sagde det, du lige har sagt. Og det øjeblik, de lavede så potent en Cayman, for det er en bedre bil. Er jeg er sikker på, at hvis ikke Ferdinand Porsche havde været tvunget til at tage udgangspunkt i en folkevognsboble, da han skulle lave hans første racerbil, så havde han aldrig placeret motoren, der man har placeret den. Nej. Det er så bare blevet en god historie, som lever og lever og lever. Og, det må man så give Porsche. Hvis der er nogen, der kan få en bil med en håbløs motorplacering til at køre fuldstændig fabelagtigt, så er det dem. Kæmpe skud for det. Men der er jo ikke nogen tvivl om, at Caymanen er jo bare som sportsvogn betragtet en langt bedre pakke. Det er i hvert fald min holdning efter at lige have haft den bil i en uges tid. Så giver det simpelthen ikke mening for mig længere, hvorfor der findes en GT3 RS. Nej. Det må jeg bare sige. Kan jeg få dig til at lægge dit rygben en lille smule tilbage, for jeg er bange for, at dit hoved er for langt fremme. Sådan der. Men du kan også køre helt pizzeria-ejer. Du skal have den så langt tilbage, så du kan tage alle buen ud af Er der lidt hvidvinkel i den der, så jeg får ekstra lange arme? Der er hvidvinkel, så du har rigtig lange arme. Okay. Hvad hedder det? Ja. Jamen, så det giver mening. Så det vil, ja, så 2022, som der hvor vi er lige nu, der vil det være min drømmebil. Fordi den, jeg kan sagtens holde ud at køre. Den larmer lidt, man skal ikke tage noget i ørerne. Men ellers kan jeg sådan set sagtens holde ud at køre ind, og, altså til hverdag. Og jeg kan køre den direkte hen på en racerbane og køre for alle de andre. Ja. Er der radio i den? Ja. Der er radio i den, der er alt det, der skal være, ikke? Perfekt. Men den har stadig stoffontæne, ikke? Den har stadig stropper, ja. Og det er en lille lønsvær detalje. Jeg er ikke sikker på, at det er meget lettere end det plastik, de kunne have kørt med i stedet for. Og så, altså hvis jeg skal sige noget, hvor GT3'eren jo så alligevel vinder lidt, det er, den kan du få med et manuel gear, ikke? Ja. Og det kan du altså ikke med den nye. Jeg havde fornøjelsen af GT4'eren sidste år, den forrige model, og den kunne du få med manuel gear. Ja. Det kan du ikke. Altså hvis du skal have...
Du kan stadig godt få GT4'en, det er kun RS'en, du kun kan få med PDK, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt. Ja, men når, efter den er kommet, er der ikke nogen... Det giver ikke rigtig mening at vælge noget andet end det. GT4 med manuel gear. Så nu eksisterer der bare kun den. Det er på etaner-diskussionen. Yes. Klasse, så rykker vi straks videre til klassikeren. Ja, det gør vi. Det gør vi, og det ville jo være meget mærkeligt for mig, lige præcis i det felt, ikke at nævne en Mercedes. Men må jeg gætte? Jeg skal lige så gætte. Det er den der Stirling Moss, sagde han ikke? Den der... Nej, det er det ikke. Nej, overhovedet ikke. Men det kan godt være, jeg troede, den havde Nej, slet ikke. Sagt vej minder. Nå, jamen, men igen, det er jo en racerbil. Altså, ja, hvad sker jeg med en 300 SLR altså fra 1965? Hvad sker jeg med den? Ja, klar. Nej. Hvis vi snakker ren klassiker kørsel og noget der for mig også kan være klassiker om vinteren, så vil jeg vælge en W111. Ja, der bliver du nok nødt til at tage serien i hånden. Ja, det er, vi snakker Mercedes, vi snakker coupé. Ja. I det der vil efterfølgende blive til en E-klasse coupé. Ja. Forgængeren til den. Vi er i 60'erne. Vi er lige før hækvinge, altså hækflush, så den er sådan, ja, man må google det, når man sidder. Ja, klart. Der kommer også billeder på. Der kommer billeder på. Men W111 Coupé, det er den bil, jeg allerhelst vil have som klassiker. Okay. Og så helst have den i den udgave, der er en, det er der, hvor den har en 6,3 liters motor og kører 6,3 sekunder fra 0 til 100 og kører 6,3 km på literen. Sådan der. Ja. Så er det genialt. Dejligt lidt at finde ud af. Så kan man nemlig huske det. Det er også meget tysk. Man får næsten indtryk af, at der er siddet en ingeniør og tænker, vil det være, at vi kan godt få den til at køre mere nøjsomt. Men vi tænk at sidde i sådan en i 60'erne, der kunne køre 0 til 100 på 6,3 sekunder. Men det er før AMG. Ja, men det er den basismotor, som den røde sol. Det er den, der sidder i den røde sol i 300'en der. Ja. Og det er så meget fedt. Nå, det var et godt valg. Ja. Så skal vi ud i noget 4x4. Og nu, når jeg siger 4x4, så tænker jeg en bil, du sætter dig ind i, og så skal du til Cape Town. Yes. Men uden at køre den ombord på et skib. Ja, der er heller ikke noget som helst der, jeg er i tvivl om. Ja. Det bliver bare en Toyota Land Cruiser. Du er overrasket, hva'? Ja, du troede, det. Jeg ville sige noget andet. Ja, men det er også, ja. Du troede, jeg ville sige noget andet, men det gør jeg ikke. Nej, det er for mig den ultimative, jeg elsker alle gelændevagen. Ja, alle Jeep Wrangler, jeg elsker alt det der. Ja. Men skal du have noget, der holder, og som rent faktisk er lavet til også at holde for nogle andre mennesker, nogen, der har 10 millioner på kontoen hele tiden, lige så er det bare en Land Cruiser. Ja, ja. Og der er en grund til FN altid, når de skal ind og inspicere våben eller andet min eller andet sted. Der er også en grund til, at det er den, der kører som Safari Jeep i hele Afrika, og det er ikke alle mulige andre modeller. Ja. Det er fordi, det er den, der kan det, og den kan stadig betale sig at reparere, og den går aldrig i stykker, og det er bare en dejlig bil. Og nu er Land Cruiser jo faktisk lidt, jeg skulle til at sige et vidt begreb, det er det ikke rigtigt, men vi har jo, i Europa har vi jo kun den, der hedder 150. Ja, og det er ikke den, jeg mener. Nej, det er 200, ikke? Det er den store. Hvis vi skal tale nyere, så ja. Det er FN-versionen. Eller er det den der, som stadig kører hellere... i Australien i Outbacken, den der Lecanto? Ja, jeg vil meget hellere tilbage til 80'erne, start 90'erne. Nu kan jeg faktisk ikke huske, hvad modellen hedder. Nej, jeg ved godt, hvad der er for, du tænker på. Det, hvis du søger på et Land Cruiser, og for eksempel i Canada, der er ikke så mange i USA. Nej. Men søger du på Canada, der er rigtig mange af dem. Ja. Og der kan du godt finde et fornuftigt eksemplar, du kan få sendt hjem til Danmark og stå i din indkørsel i metallak og flotte farver og alt muligt, for under 100.000. Ja, det er sindssygt langt. V8'er. Ja. Benziner. Ja, ja. Selvfølgelig. Ja. Og det kunne jeg godt være fristet til at komme til at gøre en dag. Jeg har en ven, som har gjort det, og han har sådan en Bordeaux-rød Land Cruiser fra 1989, ikke? Ja, det er klart. Og bare jeg kan høre ham komme kørende ind i Gentofte Kommune i den, ikke? Ja, men... Og det er ved at være tid, fordi der er ikke lang tid før, så bliver du sat på Jules Style, hvis du gør det. Ja, men, men når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig også undersøgt, nu må man jo ikke sådan noget i Danmark, men kan godt være, at det kommer til at ændre sig nu, hvor at alle går over til batteri, at det er noget simplere noget at ligge og rode med. Ja. Ikke sig selv, men det er noget simplere noget at skifte. Der kommer noget conversion shit. Det må der gøre. Det gør andet 100%. Giver ikke mening. Nej, og der er et svensk firma, som faktisk ligger i Nairobi i Afrika, de er udviklet udelukkende til at bytte den benzinmotor ud i, eller dieselmotor ud i Land Cruiseren med en elektrisk. Og de har udviklet hele deres firma på baggrund af det. Kun Land Cruiser, kun Afrika, ud med diesel, benzin,
ind med batteri et sted, hvor der er så nemt at få strøm men hvor med solen. Fan, ja, det giver god mening, men hvem er det, der tør køre med? Det gør alle safari camp. Ja, jeg skulle lige til at sige, fordi de kører jo ikke mere end 100 km om dagen. Nej. De kører hele dagen, ja, ja, men de kører så langsomt. Klar, klar, klar. Og det giver ikke nogen mening at ligge og fedte rundt ude i et naturreservat med sjældne dyr, og så smøre hele lortet ind i diesel. Nej, nej. Særligt fordi de dieselmotorer, det kører i Afrika, det, der er ikke så meget blue halvøj. Det kan gå i stykker, så vi tager det af. Det lugter af 1960'erne. Men forstå mig ret, at jeg er sikker på, at netop lige præcis med Land Cruiseren og det faktum, at der er så mange, mange tusinde af dem rundt omkring i verden, at det bliver sådan en, der bliver rigtig nemt at lave også op. Også fordi, at det er biler, der holder. Så der er sindssygt mange Land Cruiser, der stadig kører på gaderne. Ja. I modsætning til for eksempel Wrangler fra samme årgang. Ja. Det giver super god mening. Nå. Det var klasse. Så kommer vi hen til bybilen. Forestil dig, at du bor i København K, og du ikke forestiller dig, at du rigtig skal særlig meget syd for Vesterbro. Måske ud til Frederiksberg, og måske en enkelt gang til Holte eller to. Men altså, pointen er, det er en bil, du virkelig bare bruger i byen. Har jeg børn? Ja, ja, det er Felix Schmidt. Hvis udgangspunkt det. Du har selvfølgelig 5 biler, så du kan jo bare vælge ikke. Ja, men jeg skal jo, de skal være realistiske. Jeg skal jo så kunne have børn med i den. Ja, det skal jeg. Jeg har jo så også en hund, den skal jo så også kunne med. Jo, men har du hvor tit kører du rundt, hvis du skulle ind i byen med... Det kan godt se, det er lidt tricky, men det giver måske et interessant svar. Altså, jeg kan jo godt løfte sløret for, at jeg jo faktisk har en bybil nu, som ikke er en Mercedes. Ja. Og som er jo en Renault Zoe. Altså, du var lige ved at begynde at gabe, hva'? Nej, ikke nej. Så meget gabe, som hvorfor, bare... Hvorfor blinker han også? Jeg tror, at der så kommer politi der, hen, holder der politi der, og det er 40 km. Nå, men i hvert fald, så vil jeg sige, at ja, jeg har en Renault Zoe, og den har jeg faktisk haft i mange år. Ja. Og jeg er også blevet ved med, og den er også blevet skiftet ud et par gange, så jeg har faktisk også vendt tilbage til den. Åh, det er meget vildt. Men der var jo en lang periode, hvor det var det eneste, du kunne vælge jo. Nu er der jo kommet et stort udvalg. Det er der. Og hvis vi skulle snakke om, at jeg helt selv frit valg havde, og det ikke, at der ikke var noget med noget, der skulle bestemme sig nogen eller noget, så falder valget ikke på en Renault Zoe. Nej. Men det er nu engang den, jeg har valgt i min realistiske hverdagsliv. Ikke? Men nu har du fået Elon Musk til at finansiere den drømme. Nu har jeg fået Elon Musk til at finansiere, og det vil sige, at jeg jo så i princippet kan vælge fuldstændig lige, hvad jeg vil. Så du tager en Zoe med 21 tommer pølge? Nej. Det gør jeg ikke. Men det er også fordi, du skal ud og rode med fænomenet bybil. Og jo, men det er det. Altså, jeg kan sige, at der er rimelig... Altså, jeg kan jo tage en Morgan freewheeler. Ja, præcis. Altså, jo, men det er det. Jamen, du skal... Ja, det var det. Ja. Men, kører du så 40? 45? Jamen, der er altså lidt. Ja. Nå, men i hvert fald, en Morgan freewheeler kunne jeg godt vælge. Den er nem at parkere. Den kommer hurtigt rundt. Den fylder ikke ret meget. Præcis. Men den er jo dum. Den er rigtig dum. Men jeg går ud fra, at det, der skal dække over bybil, er, at det skal være småt og nemt. Og... Lige præcis. Det er der tanken. Altså Joachim Stender fra Gran Turismo Cars, han tog V8 Land Cruiser diesel. Jamen. Både som 4x4 og som bybil. Ret konsekvent. Alt andet ville jo også være mærkeligt, når du spørger ham. Men det er altså, det. Det var også, tror jeg, et spørgsmål om... En character, så skulle han ligesom vælge det. Jeg ville vælge en Porsche 911 Carrera S. Kan jeg prøve det? Ej. Det vil jeg vælge som bybil, hvis jeg selv helt frit kunne vælge. Ja, men det er et stærkt valg. Utraditionelt valg, men et stærkt valg. Jeg vil blive irriteret at sidde dernede og have en stor C-stolpe og ikke kunne se cyklister osv. Nej, jeg vil tværtimod så modsat nu glæde mig over at skulle køre ind til byen hver dag. Fordi det gør jeg ikke nu i min store fede Mercedes. Nej, fordi det giver ikke nogen mening. Nej. Men med den giver heller ikke nogen mening at køre det ind i Porsche. Det giver ikke mening at køre det ind i nogen biler. Nej, det giver faktisk ikke mening at køre ind i byen. Der ville det give mig noget livskvalitet, som jeg ville kunne forholde mig til. Ja, det giver mine børn ville være glade, og folk ville kunne blive sure på mig og tænke, at jeg er en idiot. Præcis. Du er midt 40'erne. Ja, stop med det der. TV-vært, din douchebag, du gør. Og sådan noget elsker jeg jo. Præcis. Og jeg ville iklæde mig meget, meget, meget grimt og slidt tøj indtil. Ja, præcis. Ja, så skulle det er ligesom Nicolai Carls altid har det der, men der skal helst ikke to tomme takeaway-koppe-krus nede i... Altså, jo dyrere bil jeg har, og jo mere eksklusiv bil jeg har, jo mindre dyr og eksklusiv ser jeg ud. Ja, men det er klassevalg. Sådan må det bare være. Ja. Jeg havde Honda E som mit valg. Men den var også meget no-brain. Den er også fin. Det synes jeg også. Og det er, den er cute and charming. Men i virkeligheden i byen er det et problem, fordi du rigtig kan lade jo lige nu. Men det er sjovt, fordi byen, hvis du havde spurgt mig, og jeg var Felix Schmidt uden børn, uden hund, så havde jeg sgu nok taget en Tesla Roadster. Ja. Det havde jeg. Fordi jeg synes, den er så sjov at køre i. Ja, det er den også.
Altså, jeg elsker at køre den. Men den er bare, den gang jeg testede den, der, hvis man kørte den, som den ser ud, som om den skal køres, så går den altså ret hurtigt i nødprogram, og skal ikke bede om at få bryl. Men nu snakker vi i den perfekte verden, hvor men jeg der bybil, bare... Men der kan du ikke køre den sådan, så der vil du bare ligge og cruise og åbent. Og den er så fed og stille og comfy. Ja, plus den er jo sådan en år 0 bil. Altså det er den bil, der ligesom ændrer bilindustrien fuldstændig. Yes. Så den er super. Den sådan skal vi faktisk, den skal du have honning til at købe, fordi det er en definerende bil. Jamen 100. Du har ret. Nå, så er der den sidste tilbage. Det er all-rounderen. Det er den bil, du bare kan bruge i alle livets sammenhænge. Ja. Og du køber den, når du skal beholde den 20 år, uden at bekymre dig om alt muligt andet. Det er bare sådan en, du kan have hund i. Og, altså virkelig sådan en bil, faktisk en rigtig Felix Schmidt bil. Ja, og faktisk også den bil, jeg har nu. Ja. Som holder i min garage hver evig eneste nat. Og i øvrigt nok er den bil, jeg har haft absolut flest gange i mit lange billiv. Og der har været, guden skal vide, mange modeller igennem. Men den, der har holdt der flest gange, den jeg vil vælge som allround bil, det er en Mercedes E-klasse. Ja. Det er den, og jeg vil så med det sted jeg er i livet nu, jo vælge en Mercedes E-klasse stationcar. Ja. Og med det sted som verden er i livet nu, og eftersom der ikke er lavet en Mercedes E-klasse stationcar for fuld elektrisk endnu, så må det så være den jeg har, som er en E300 benzinhybrid. Benzinhybrid og ikke dieselhybrid. Nej. Hvad nu, hvis du får jobs i Jylland og sådan noget? Ja, men det kører meget bedre med dieselhybriden. Nej, jeg har haft dieselhybriden 2 gange, og det fungerer fint, og du kan spare nogle penge og sådan noget, og det er også dejligt, men den larmer. Hvis du sidder i forhold til en benzinhybrid, som jo, nu ved jeg ikke hvad det er, det er en diesel, ikke? Nej, det er benzin. Det er også benzin. Men den Mercedes skud til Volvos motorsingeniør. Men Mercedes larmer faktisk nærmest en lille smule mindre end den her. Så det er bare en meget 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 vellykket og meget lydsvag bil. Ja. Så det vil altid det har det i hvert fald altid været, lige så længe jeg kan huske som voksen, har det været den jeg har haft flest gange og været den jeg har valgt, når det var en allround bil jeg skulle have. Fedt. Så har der nogle gange været noget 2 modeller i garagen, og så har den anden været mere spændende og eksotisk, men der er næsten altid holdt en E-klasse. Men jeg er lige ved at tro, at halvdelen af dem, jeg har haft gennem i den her, jeg tror, jeg har lavet 25 drømmegarage over årene, næsten halvdelen har valgt en E-klasse stationcar. Så har der været nogen, der skulle have en all-terrain. Mm. Der har også været ret mange BMW 5-serie stationcars, men lige præcis, det er bare... Jeg var så ude i en V90 Cross Country, men det er jo præcis samme størrelse, samme format, samme logik. Så der, det falder bare... Ja, men det bekræfter os jo bare i, at der er en grund til, at lige præcis den størrelse stationcar sælger rigtig, rigtig godt i hele verden. Præcis. Jamen faktisk ikke i hele verden. Amerikanere skal ikke bede om det. De vil have det større, SUV'er og sådan noget. Men Europa, i Europa er det helt vanvittigt. Ja. Jeg er fuldstændig enig. Jeg tror, det var hvad der var af det seriøse faglige indhold. Mm. Det var dem. Inden vi kommer tilbage til museet, så bliver jeg nødt til at spørge dig til den vildeste biloplevelse, du nogensinde har haft. Altså der, hvor du bare tænkte, wow, tænk en gang. Og det kan også, du har prøvet nogle ting i kraft af din relation til sådan nogle ting. Altså, hvor har du bare tænkt, wow, tænk en gang? Jamen altså... Felix fra Næstved fik lov til det her. Det er den sidste gang, hvor jeg har haft det sådan. Hvor jeg tænkte, okay, nu skal du lige knibe dig selv i armen og huske at sætte pris på alt, hvad der foregår omkring dig. Ja. Det var, da jeg blev inviteret over som den første nogen, som ikke var Mercedes ansat, at prøvekøre deres konceptbil, den der hed AVTR, The Avatar. Som jo i virkeligheden var Mercedes' bud på, hvordan en bil kunne se ud om 100 år. Ja. På nu, ikke? Også vildt langt. Altså sådan en rigtig fremtidsvision. Ja. Med helt kugle runde hjul, der drejede som sådan en kugle, ikke? Og den kunne køre sidelæns, og den havde et batteri, der var lavet af ting, du havde op af skraldespanden, ikke? Altså helt bionedbrydende batteri, du kunne smide ind i havet bagefter. Præcis, nærmest, uden der skete noget. Uden der skete noget ved det. Så det var den vildeste... Jamen det var ikke fordi den kunne ikke køre stærkt eller noget som helst, men det var den vildeste oplevelse jeg har haft i en bil, som jo ikke er en bil længere. Nå, men det er stadig bilrelateret. Det er bilrelateret, der er 4 hjul på, men det stoppede også nogenlunde der. Ja. Fedt. Så det er i hvert fald den seneste sådan wow, jeg har haft. Men nu har jeg høje forventninger til næste uge, for der skal jeg ud og hente den nye Ferrari. Hvad er det, den hedder? De lige har fået plader på. 296 GTB. Yes. Har du kørt den? Nej, ikke nu. Jeg har en forespørgsel om at få lov til at låne den i Modena her til efteråret. Den har jeg næste uge. Og den har jeg en svag fornemmelse af, også ville kunne komme til at give mig noget særligt. Der skal jeg køre GT4 RS i næste uge.
Men du får den? Jeg får den. Ja, men den kan du også godt glæde dig til. Det har jeg dengang tænkt mig. Fucking lorteliv, vi har, hva'? Det er hårdt. Det er hårdt, hårdt, hårdt. Tak for, at du var med, og så skal du skal have den her. Som tak for, jeg synes, du skal have den her på. Bilbogen, ikke? Ej, tak skal du have. Jeg håbede lidt, det var den anden, men okay. Sådan en kan du godt få. Hun kan det. Jamen, du skal bare snakke med Mikkel og sige, at jeg skal bede om den bog. De havde 200 liggende ude på, det var fordi jeg var ude og snakke med ham forleden. Jeg ringer lige til. Så. Har han fået sin job? Det tror jeg ikke, men nu bevæger jeg os væk fra content. Nu gør vi den her færdig. Ja. Tak fordi I så med. Tak for den her. Ja, og den kan I selvfølgelig købe på Gubbel Kørhanskers webshop, hvis I har lyst til det. Bilordbogen. Og tak fordi du var med. Felix, det var en fornøjelse, og jeg regner med, at det her det bliver kolporteret om til en artikel i næste års bog, som kommer til maj 23. Jamen, jeg sender bare en faktura. Det gør du bare. Og husk at følge Gubbel Kørhanskers på TikTok og på Instagram og på Facebook, alt muligt. Du skal selvfølgelig også følge Felix, fordi det er faktisk ret underholdende. Nogle gange i hvert fald. Ja, men sådan er det også. Tak fordi I så med. Jeg har fået at vide, at mine børn ikke må vinke. Det